Lotte, så er det jul i Silkegrønt. Det er det, ja. Hvad laver I af ting herude i juletiden? Jamen, vi er jo med på det hele, og vi laver jo juledekorationer, og vi laver adventskranse, vi laver pynt til dørene, vi sælger juletræer og en masse brugskunst. Og specielt også en del til gør-det-selv-folket, materialer. Og man er velkommen til at komme også og få lidt inspiration. Og så siger man, at jeg kunne godt tænke mig at lave den, og så går man hen og så samler materialer til det. Og vi er altid søde og behjælpelige med, hvis der er noget, man ikke kan finde ud af, jamen så laver vi det. Og tit så laver vi også sløjfer for folk, fordi så står de der med 2 meter bånd, og hvad, så skal vi lave sløjfer. Så siger man, skal jeg lige lave den? Jamen selvfølgelig vil jeg gerne lige lave sløjfen. Så jeg synes, vi gør alt for at betjene vores kunder venligst og venligst muligt. Ja. Så, ja. Og I har nogle arrangementer også? Vi har nogle arrangementer, og det gør vi hvert år. Det har vi gjort hvert år i så lang tid, jeg kan huske tilbage. Men de sidste 2 weekender i november, hvor vi laver åbent hus, både lørdag og søndag, 10-15. Og der er man jo velkommen til at komme og kigge ud til os. Vi plejer at have det rigtig hyggeligt. Vi har nogle gæste, damer, som har været her med lidt julenisser, hjemmelavede julenisser og hjemmelavede ting. Og vi har lidt gløk og æbleskiver, man også lige kan smage lidt, hvis man vil. Og i år har vi som en vinmand, som også gerne vil prøve at vise lidt af sin vin. Og det synes jeg, man skal være velkommen til at komme ud og opleve. Ja. Det er jo helt fantastisk at komme her. Man kan kun blive i julehumør. Det kan man. Ja. Og vi starter jo op for cirka 2 måneder siden med at flytte vores ting, og så sætte juleting op. Så hver ting, man ser i vores butik, der er der en enkelt dame, der har fat i det, hver evig eneste ting, og der er rigtig mange ting, og det tager rigtig lang tid, så derfor er vi nødt til at starte lidt i god tid, men vi er gået og blevet lidt i julestemning allerede fra september af, så det er dejligt, og vi elsker julen, så det er jo dejligt. Julen er en herlig tid. Tak for indsigt, Lotte. Ja.